Hej igen, Marie. Så står der her i opgave C 4,2,1. Hvilke informationer finder man på hjemmesiden? Forklar med afsæt i din baggrundsside for fremstillingsstoffet i e-bogen, religion og kultur, tekst 6, sekularisering samt tekst 7, skemaet, traditionssamfund, det moderne samfund, det senmoderne samfund i kommandiet, og ud fra Folkekirkens hjemmeside. Hvorfor disse informationer lige netop er relevante for Folkekirken at videreformidle? Hvis jeg prøver at gå ind på Folkekirkens hjemmeside, gå op på forsiden her, så synes jeg ikke, jeg kan se noget, hvor de udtrykker, at det er relevant for dem, at man skulle for eksempel kunne være sekulær. Der står lidt her, præsten er med til at give lindring og omsorg på hospice, nyheder, biskop til politikere, kærligheden for at drive frygten, og så om de forskellige kristne ting som barnedåb, kirkebryllup, konfirmation osv. Så synes jeg ikke, man kan se noget sådan direkte ud på forsiden. Hvis der er, man søger på det, leder efter det, inden for om troen, reformation, men så kan jeg så læse den reformation her fra 1517 til 2017. Hvorfor de har skrevet 2017, det ved jeg ikke. 5 år siden slog Martin Luther 95 teser imod kirkens afladshandel og på kirkedøren i Wittenberg. Dermed begyndte den verdensomspændende bevægelse, som vi kalder reformationen. Vi fejrer reformationens runde fødselsdag på disse sider, hvor du blandt andet kan læse om reformationerne og teste din viden i quizzer. Og så kan jeg så læse lidt om Martin Luther her, men det er lidt mere den her, jeg er interesseret i, hvor der står i dag. Reformationen er ikke forbi, men er i konstant bevægelse. Der er mange forskellige protestantiske kirker over hele verden. Folkekirken er en af dem. Det vil jeg gerne gå ind i, men før jeg går ind i det, så vil jeg gerne lige læse lidt om det her, nemlig tekst 6 og tekst 7, og lige forklare, hvad jeg har forstået for de her to tekster. Og tekst 6, den hedder sekularisering. Og der står her, at sekularisering kommer fra det latinske ord saeculum, og beskriver den tidslige betegnelse i et århundrede. Altså, et århundrede, det er noget fysisk, så det er det, vi har med at gøre lige nu, i modsætning til den evige Gud. Derfor er det en sekularisering. Jeg troede, at sekularisering kom fra det engelske ord second, altså du ikke prioriterer religionen som din første prioritet længere, men som din anden prioritet. Men ja, der tror jeg fejl. Men det forklarer lidt om reformationen i 1500-tallet. Og det forklarer også lidt om de to forskellige teorier, den stærke sekularisering og den halvstærke sekularisering. Og som jeg har forstået det, så den stærke sekularisering betegner eller betyder, at man er sekulær, for eksempel i et samfund, som er sekulær, altså man prioriterer ikke religionen som første prioritet længere, men man er stadigvæk religiøs, altså religion spiller stadigvæk en vis rolle i samfundet. Hvorimod den halvstærke, og den kommer så hernede, den halvstærke sekulariseringsteori eller en halvstærke sekularisering er, hvor man er mere sekulær, som jeg har forstået det. Og så står der også her i teksten, at Danmark er i dette tilfælde et sekulært eller et stærkt sekulært samfund, da dermed har folkekirken i grundloven, så religionen spiller stadigvæk en vis rolle. Man kan også se det på det danske flag, det er jo et kors, så man kan godt se, at det kunne selvfølgelig argumentere for, at det noget at gøre med historie, men man kan se, at religionen spiller en rolle i det danske samfund. Og et eksempel på det halvstærke sekulariseringssamfund kunne måske være Frankrig, som af hvad jeg forstår, tager lidt større afstand fra religionen. Men ja. Og tekst 7, det er så igen det her skema om traditionssamfundet, det moderne samfund og det senmoderne samfund. Og traditionssamfundet, det er altså det samfund, hvor man følger meget traditionerne, altså før 1700-tallet, altså før oplysningstiden, hvor at hvad kan man sige, traditionerne, de religiøse traditioner, de var det samme, og man levede igennem traditionerne. Der var en fast ramme, og sådan var det. Så kommer vi så op til 1700-tallet, eller oplysningstiden, hvor der kommer, hvad kan man sige, en revolution inden for videnskab, hvor mennesker, bliver mere eller mindre klogere, kan man sige, i hvert fald inden for det videnskabelige felt. Og der kommer altså jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det, en barriere inden for religionen og inden for videnskaben. Altså, man vælger at sige, at vi har den her viden, vi har den her naturvidenskabelige viden, så derfor kan vi ikke længere tage religionen så bogstaveligt, som vi måske har gjort før, med for eksempel verdensskabelse.
Så der kommer helt sikkert en barriere mellem det religiøse og det videnskabelige. Og det er måske også derfor, at der kommer den her store sekularisering, fordi at mennesker under den her tid bliver meget mere kritiske over for Bibelen, og over for kristendom, måske også over for religion i det hele taget. Og man begynder at stille de her spørgsmål, men er det virkelig sandt? Der står godt nok allerede her, at det starter fra 1500-tallet, fra renaissancen af. Det kunne jeg forestille mig, det har noget at gøre med Martin Luther, at de ikke længere føler de katolske normer, eller hvad man skal kalde det, men det er jeg ikke helt sikker på. Faktisk, hvad angår det moderne samfund og traditionssamfundet, så har jeg hørt fra en professor, at det ikke er helt rigtigt. Det han fortalte mig, det var, at Bibelen blev aldrig nogensinde i størstedelen af det kristne samfund taget bogstaveligt. Den blev altid fortolket, men på grund af den her, eller på grund af oplysningstiden med Darwins teori og så videre, jamen så var der mange religiøse mennesker, som følte en frygt for deres religion, og som troede på, at det var den universelle sandhed, og som så sagde, at hvis det er den universelle sandhed, så bliver vi også nødt til at tage det bogstaveligt, fordi at videnskaben modsiger ligesom vores religion. Altså ud fra hvad jeg har læst, så kan man sige, at den bogstavelige forstand af Bibelen, den var der i fortiden, og så under oplysningstiden, så blev man nødt til at fortolke. Hvorimod professoren fortalte mig, at det faktisk er omvendt. Han siger, at den bogstavelige forstand kom som et counterattack, jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, kom ligesom som en form for modstand på oplysningstiden. Men anyways, jeg ved ikke, hvor relevant det er for den her opgave. Det senmoderne samfund er det samfund, vi lever i dag. Der står jeg fra slutningen af 1900-tallet. Altså sådan for begyndelsen af år 2000 op til nu. Der står her globalisering, informationssamfund, kommunikationssamfund. Altså, vi lever i en tid med internet, og vi kan kommunikere med hele verden. Og det kan vi også se her, der står iscenesætter sin egen identitet, tænk på Facebook. Og det er jo egentlig også rigtigt nok. Man har en Facebook-profil, man sætter billeder op af sig selv, man sætter de billeder op, som man gerne vil have, mennesker kan se. Altså igen, man skaber sådan sin egen identitet. Det er der i hvert fald mange mennesker, der gør. En interessant punkt, som jeg gerne lige vil kigge på, det er det sidste punkt. Der står, vi lever i en kaotisk verden, og religion eller de religiøse ritualer kan ligesom give en form for, der står her, giver stabilitet i en kaotisk usikker verden. Og det er måske rigtigt nok, at vi lever meget i en kaotisk verden. Altså, igen, vi lever i en totalt globaliseret verden, der sker nye ting hele tiden. Der kommer altid nye ting, nye mode, nye det ene, nye det andet, nye mobiler. Der er ikke rigtig nogen traditioner længere, og hvis der er nogle traditioner, så er det ikke fordi mennesker de lever efter dem længere. Og det er ikke kun i Europa, det er sådan set over hele verden. Det kan være Kina, det kan være Japan, det kan være Sydkorea, det kan også være de arabiske lande måske. Så man føler ikke rigtigt, at der er den her form for livsrytme, den her stabile livsrytme, som der måske var engang. Hvor sandt det er, det kan man altid diskutere, om der rent faktisk har været den her kan man altså diskutere, hvor sandt det er, at der altid har været den her livsrytme. Men anyways, men man kan jo godt sige, at det er sandt, at de religiøse ritualer giver en stabilitet i en kaotisk verden. Hvor mange mennesker, der benytter den her, eller de her religiøse ritualer for at skabe en stabilitet i en kaotisk verden, det ved jeg ikke, hvor sandt det er, eller hvor mange mennesker, der gør det. Jeg tror stadigvæk, at størstedelen af mennesker, de vælger at leve i den kaotiske verden. Men anyways, det vil så prøve at relatere til Folkekirkens hjemmeside. Så var det så, at jeg var under det her punkt i dag, hvor der stod, reformationen er ikke forbi, men er i konstant bevægelse. Der er mange forskellige protestantiske kirker over hele verden. Folkekirken er en af dem. Og så vælger jeg så at trykke på Folkekirken. Min computer er lidt langsom. Sådan. Og så vil jeg gerne lige læse de 2 første punkter. Altså Folkekirken og Folkets kirke. Og der står her. Med reformationen blev den danske kirke evangelisk-luthersk. Ordet evangelisk betyder, at det er en protestantisk kirke, ikke en katolsk. Det var jeg faktisk lidt forvirret over, for jeg snakkede engang med en præst, og han fortalte mig, at evangeliet betød budskabet.
Og det stod jeg så op her under Google, og så har jeg skrevet, hvad betyder evangeliet? Og nu ved jeg godt, det er Wikipedia, men anyways. Så står der bare lige hurtigt her. Evangeliet betyder gode nyheder. Så jeg forstår ikke, hvordan at det faktum, der står evangeliet, det har noget at gøre med, om det er protestantisk eller katolsk kirke. Men ja. Betyder, at det er en protestantisk kirke, ikke en katolsk. Ordet Luthers betyder, at dette er en kirke, der er bygget på reformationen Martin Luthers teologi. Kirken gik desuden i 1536 for at være en del af den store romersk-katolske pavekirke til at være nationalkirke med kongen i spidsen. Siden grundlovens indførelse i 1849 har vi kaldt kirken for den danske folkekirke. I paragraf 4 i grundloven står der, at den evangelisk-lutherske kirke er den danske folkekirke og understøttes sådan af staten. Står der her, folkets kirke. Den danske kirke er den første i verden, der kalder sig en folkekirke. Der kan gives forskellige forklaringer på, hvad forskellen er på en folkekirke og en statskirke. Men grundlæggende kan man sige, at vi kalder det for en folkekirke, for at signalere, at det ikke er statens kirke, men folkets. Ligesom mange andre lutherske kirker, har folkekirken en relativt flad struktur, hvor sogne har en høj grad af selvbestemmelse. Og det er det her, jeg synes, er interessant. Eller meget interessant. Hvor sogne har en høj grad af selvbestemmelse, og hvor hver enkelt præst er fri til at forkynde i overensstemmelse med sin egen samvittighed. Altså de forklarer, at der ikke er en speciel eller en bestemt ramme for, hvad du skal lære. Og det kunne jeg godt forestille mig, det er det måske inden for katolsk religion. At der kan du ikke sige, hvad du har lyst til at sige. Der skal du følge, hvad kirken også siger. Du kan ikke gå i modsætning med kirken. Men her der kan du altså godt mere eller mindre sige, hvad du har lyst til. Og så står der så her videre. Derfra. Inden for folkekirken lever indre mission, grundvigianisme, karismatiske strømninger og tidværsteologi side om side. Denne rummelighed anser mange for at være en styrke ved kirken. Så her der kan vi se, hvad kirken ligesom siger. Men der står sådan meget konkrete spørgsmål. Hvorfor disse informationer lige netop er relevante for folkekirken at videreformidle? Det synes jeg ikke, jeg kan læse, hvorfor at folkekirken synes, at det er vigtigt for folkekirken at videregive den her hvad kan man sige, filosofi om, at man skal være meget sekulær, eller hvad man kan kalde det. At jeg kan godt se, at de siger, at folkekirken er en reformeret kirke, men der står ikke rigtigt, hvorfor det er vigtigt for dem at sige det. Ja, lad mig sige det på den måde. Men det kan man så fortolke sig til. Og min fortolkning er, at jeg tror, mange mennesker i dag er sekulære, hvis ikke, hvad man kan sige, mindre end sekulære. Altså kirken spiller ikke en særlig stor rolle i menneskers liv i Danmark i dag. Og derfor, hvis det er, at kirken kommer med noget provokerende, eller kirken går ind og siger, at vi vil gerne gå ind og bestemme, jamen så får mennesker endnu større afstand fra det, fordi at den eneste relation, mennesker har til kirken, det er hvis, at der er en form for følelsesmæssig connection, altså en følelsesmæssig relation, måske for eksempel til et bryllup eller en konfirmation. Så jeg tror for at være ærlig, der er 2 grunde til, at kirken siger, at vi er en reformeret kirke. Jeg tror, den ene grund er, at det ligger dybt i folkekirkens rod, eller i hvert fald den lutherske kirkerod, eller den lutherske retningsrod. Og jeg tror, det andet er, at hvis det var, at mange præster sagde, at vi vil gerne bestemme mere, for eksempel, så tror jeg, at kirken eller kristendom i Danmark vil blive endnu mere upopulær. Ja, jeg kan godt se, at der er gået lidt over 5 minutter, men jeg vidste ikke helt, hvordan det skulle være det kortere. Det må du undskylde.